ved at prøve at starte med at vise, hvordan man kan lave sådan en smuk krone til, når man skal være snifnuk. Nu vil jeg vise, hvordan man rigtig nemt kan få lavet en skabelon til sådan en snifnuk krone her. Forberedt et stykke pap her, som jeg allerede har malet. Som I kan se, bare grove penselstrøg, og så har jeg faktisk puttet sådan noget glimmermaling i også, som gav det sådan lidt... jeg synes, det gav det lidt snifnuk-effekt. Der er jo heller intet forgjort i, at de alle sammen er lidt forskellige, hvis bare man kører efter sådan... Hvis man nu siger, at de her farver bruger vi, hvid og blå for eksempel, og glimmer, så kan børnene jo ligesom selv udforme deres, som de vil have det.